Hey, lige en opfølging til den der med det der eks-halløj. Det er lidt interessant, synes jeg, fordi det er et emne, der bliver ved med at køre op næsten uanset hvor fanden i helvede jeg bevæger mig rundt hen, både på nettet og ude i det virkelige liv. De der ekser er et kæmpe problem for den nye partner ofte. Og jeg tror faktisk, at som partner kan man lægge alt for meget i en eks hensigter i forhold til den nye kæreste. Det er som om, at de her ekser får motiver, og hvor at egentlig de her mennesker ofte er helt almindelige, søde og rare mennesker, så bliver de dæmoniseret og netop tillagt tanker og spekulationer, som nødvendigvis ikke er i overensstemmelse med virkeligheden. Når du møder et nyt menneske, og du indgår i det her parforhold, jamen for fanden, fuck der om der er en eks i det menneskes liv. Det er da ligegyldigt. Du skal da bare være glad for at have et fint samarbejde. Og lad nu være med at blande dig. Og lad være med at give kæresten pis over den eks. Fordi i det øjeblik, du bliver ved med at brokke dig over eksen, og mene, at eksen vil have vedkommende tilbage, eller at eksen vil gøre sådan og sådan. Honey, du maler dig selv fuldstændig op i et hjørne, og det eneste, du oplever ved det, det er, at din nye kæreste på et tidspunkt siger, fuck det er simpelthen for besværligt det her, det gider jeg ikke. Og slet ikke, hvis der også er lidt fnider med eksen på den anden side, så bliver vedkommende jo fanget som en lus mellem to negle. Det er bare ikke konstruktivt. Ved du hvad? Smil. Også selvom eksen er en kælling eller en stor røv, smil. Smil! Kvæl de mennesker i venlighed. Hold din egen fucking sti ren. Lad være med at skrive. Lad være med at blande dig. Bare smil. Og så giv pisset til dine egne venner. Fordi det andet, det er så irrationelt. Og det vil udelukkende også skabe fnider i det parforhold, der skal forestille at være kærligt og dejligt. Det nytter bare ingenting. Det nytter ikke noget, for det er en krig, du ikke kan vinde. Hold dig på din egen banehalvdel. Og hvis det er, du synes, det er så skrækkeligt, så smut. Du har selv ansvaret for dit eget liv og lykke, og så kan du bare fisse af den slagmark. Den skal altid vurderes. Og du alene har magten og kontrollen til at skrive. God dag.